Du vil altid starte. Værsgo. Nå ja. Jeg havde glemt at finde på et nyt slogan. Er du vild med gris og kartoffelsalater, så får du nogen her. Det er nogle ordentlige krabater. Velkommen til. Der er pissevarmt udenfor, og når der er varmt... Det er nemlig sommer. Hvad skal man så? Så skal man grille, og så skal man have noget kartoffelsalat. Man skal udenfor grilles, og det gør vi selvfølgelig ikke. Vi står i vores 100 grader studie. Ja. Vi bruger grillpander osv., men det vi skal, som er helt banebrydende, som jeg aldrig set før i det her køkken, det er, at vi skal lave en mayo. Vi starter første med... Første gang nogensinde. En jomfru mayo. Det vi har sat på programmet i dag, det er, vi laver en kartoffelsalat. Vi starter med en simpel base, alle kan bruge, og så... kunne Thomas og mig ikke blive enige om, hvordan det ellers skulle gøres. Nej. Så vi blev enige om, at vi deler den ene halvdel til mig, den anden halvdel, og så laver vi en lille battle. Så ser vi, laver den bedste. Og så har vi jo en meget upartisk dommer, som som regel altid plejer at dømme. Det er rigtigt. Han er faktisk ikke, på den måde, han er ikke nogen god dommer, nej, fordi han tager ikke ret mange andre ting med i sine overvejelser end god smag. Og der kan man sige, der vinder du på nogle andre parametre nogle altså, gange. Altså som i perfekt saftige frikadeller mod nogle tørre frikadeller med lidt god smag. Jeg er helt enig i, at det er meget, meget dygtige dommer, vi har fundet her. Kok kartoflerne. Det, der er vigtigt ved kartofler til kartoffelsalat, det er, at man ikke koger dem for meget. Hvis du udkoger dine kartofler en smule, så er de rigtig gode til at bruge en sovs. Til kartoffelsalat, så bliver det bare sådan en mærkelig, sådan lidt smattet melet fornemmelse. Så derfor så er det næsten bedre at koge dem en lille smule for lidt, end en lille smule for meget. Så du får en fast kartoffel, og så er der selvfølgelig forskel på sorterne. Ja. Nå, videre. Vi skal i gang. Ja. Vi skal lave den her banebrydende ting, som hedder en mayo. Ja. Det har vi ikke prøvet før. Så vil du vise mig, hvordan man laver sådan en? Altså det, der skal siges om kartoffelsalat, er det noget, du har spist ofte? Ja. Jeg... Både i købeudgaver og hjemmelavede udgaver. Tager du lige skraldespanden, mens du fortæller? Jeg er vokset op med købeudgaven. Så jeg tror, jeg var 25, før jeg spiste en kartoffelsalat, jeg kunne lide første gang. Og der havde jeg en svigermor, som brugte karry og løg i. Og de to, ja, den er jo ufattelig simpel, men den er meget god. Nå. Så det... Jeg har jo ikke prøvet at lave en mayo før, så jeg schusser bare lige nu. Ikke? Ja, vi skal have noget Dijon i. Det skal man altid have Dijon i en mayo. Man kan ikke lave en mayo uden Dijon. Nej, det kan man ikke. Det har du lært mig. Det har jeg. Ja. Så fyrer vi en røv fuld olie i her. Jeg skal 4 dl ind, ikke? Hvad så er du? Du vil have hvidløg i, eller vil du bare have noget karry i? Eller? Jeg kører meget simpelt, men nu vil jeg ikke sige alle mine tricks for dig nu. Nej. Fordi at, så kopierer du dem jo bare. Tænk sådan basismodellen. Så hvis det er sådan en helt klassisk dansk kartoffelsalat, så er der også typisk noget purløg i. Skal vi ikke... Vi lige klippe lidt purløg. Hvordan lavede din mormor det? Min mormor har faktisk ikke lavet så meget kajs, hvad hedder det, kartoffelsalat, så vidt jeg husker. Jeg synes også, jeg kan huske, at jeg har fået meget at købe, men ellers så tror jeg, det har været sådan rimelig, måske noget ymer eller noget. Ja. Ja. Så det vi har her, meget, meget simpelt. En mayo, creme fraiche og purløg. Ja. Her. Lad os. Jeg splitter lige vores... basis, hvad hedder det, dressing, op imellem os, og så deler vi kartoflerne, og så går vi hver vores vej herfra, ikke? Det lyder som en plan. Og det, der sker heroppe med mig, det er, at jeg kører sådan nogle semi-små stykker. Jeg har faktisk ikke helt besluttet mig for, hvad jeg kører med, men jeg har lånt lidt fra min svigermor med blomkål, som jeg skal have i. Så vil jeg gerne have nogle syltede rødløg på toppen af den også. For at give noget syre og noget friskhed. Det lyder ikke dumt. Så har jeg sådan en lille hemmelig ting med. Det er ikke godt. Undskyld. Jeg troede, du snakkede til mig. Nå, jeg snakkede om dig. Okay. Jeg lyder. Nej, ikke dumt. Nej. Knuste flæskesvær og ristet løg. Hvad med dig, Per? Hvad står du lige med? Jeg er vanvittigt simpel. Det her det bliver en uden det, hvad skal man sige, store dækket der. Det hedder løg, karry og persille.
Og så er det helt store trick, som jeg har lært, det er, at du kommer kartoflerne i først, og så kommer du stille og roligt, hvad skal man sige, majon i, fordi at, ellers så har du, kan du risikere, at du har en, der er propfyldt med majon, så... Jeg er ikke lige helt sikker på, hvad problemet er. Så et lille trick, og det er faktisk næsten hver gang, jeg laver en dressing af en eller anden slags. Så løgpulver, det kan virkelig noget. Det er med til at give noget dybde. Altså, især når det er sommer. Nu har vi ikke lige, fordi vi har ikke vores egen urtehave i gastrofondkøkkenet endnu. Endnu, ja. Krydderurter, de er jo sindssygt dyre om vinteren, og de smager ikke af noget. Brug nogle urter. Ja. Masser af urter, alt muligt. Du kan også koge dine kartofler med løvstikke, for eksempel. Ja. Kartoffelsalaterne, yes. De står og trækker. De står og smelter, og panden er også lige ved at smelte nu. Hvad er mere grill, i hvert fald i min verden, end nakkekoteletter, der er marineret? Det er min egen barbecue-marinade. Ja. Du kan se, der er ret varmt, altså marinaden er allerede. Marinaden er også helt smeltet. Lige præcis. Det lige før kødet det er sous-videt, mens det er stået her i køkkenet. Det er jo egentlig meget, meget simpelt. Jeg plejer typisk at give den sådan 3 minutter på hver side, og så skruer jeg ret meget ned for varmen og giver den måske et par minutter mere, og så lader den lige hvile et par minutter. Så jeg synes egentlig bare, vi skærer den på. Igen, jo tykkere man kan skære dem. Jeg har skåret dem ud af en hel. Ja. Og vi har erstattet morter. Morter løb tør for gas. Ja. Så det er jo hammeren nemt. Altså, bare sørg for... Giv dem lidt marinade i god tid, så bruger man ikke så meget tid på det her. Per, vi kan jo lige, mens panden køler og kartoffelsalaten smelter, så kan vi jo lige finde et par tallerkener frem og en kold øl. Skal vi ikke det? Det lyder som en plan. Så er vi ved at være klar. Du er allerede i gang med møllen, kan jeg se. Gutterne, de sidder inde i på terrassen. Og aftenturen kører. Der er god stemning i haven. Maden er klar. Der er en vanvittig god kartoffelsalat og en mindre god en. Og så må vi se, hvem der får spist op først. Tjek. Jeg beklager, jeg har sådan en ting, der jeg altid lige gerne vil starte med kødet. Ja. Det er en dejlig klassisk salat, du har lavet. Jeg tror, jeg får for mange smag i din. Jeg synes, den går i alle mulige retninger. Jeg kan godt lide teksturen. Der er masser af gode teksturer at bide i. Altså, nu kører det med frisk grøn chili. Og, det er den, der lige kommer nu her. Den skulle der have været meget mere af. Det tror jeg faktisk, du har rundt i dressingen, fordi det er den, der ligesom bærer. Smagen sammen med kapers. Grøn kapers, chili, og så det her med forskellige sprøde ting ovenpå. Mm. Det synes jeg fungerer godt. Det tror jeg også, jeg helt klart vil tage til mig. Altså min er meget mere basic. Mm. Nå, men det er Anders' tur. Men, inden vi gør det, så skal vi jo lige høre Piers anmeldelse af Thomas' og Thomas' anmeldelse af Piers. Ja. Jeg tror, jeg giver den 3,5. Dine idéer kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Hvis du ramt, hvad skal man sige, balancen, spot on, så har den potentiale til en 4,5. Hvad siger du om min? Jeg skal smage din. Jeg synes, din kartoffelsalat, det er virkelig en god, solid basis kartoffelsalat. Der sker ikke noget vildt og spændende i den. Den er heller ikke kedelig. Mm. Altså, jamen, den er solid. Jeg vil godt give den 3,4. Så lige 0,1 under, det er nej. Og det du gerne mener? Lige top den af med nogle ting og sager. Mm. F.eks. nogle flæskesvær og noget chili og sådan nogle ting. Det bliver rigtig godt.
Nå, men vi er jo nødt til lige at have en upraktisk dommer på. Hvad hedder det? Dommeren over? En uvildig dommer her. En uvildig dommer. En ikke så uvildig dommer med. Skal jeg lige prøve det her? Det kan være, at der er måske en, der vil hjælpe mig. Ej, der er faktisk det hele med her. Sådan. Det er Thomas'. Ja, der er det hele med. Prøv her. Der skulle være dobbelt så meget kaber, som var hakket og spredt ud i drejsalen. Ja. Piers er jeg mere tynd. Og ved hvad, det er faktisk sjovt, fordi jeg var helt sikker på, at jeg var... Jeg var helt sikker på, at jeg var mest på din trøje, ja. Fordi der var alle de der ekstra ting. Mm. Men Piers, den har bare den har noget dybde. Den stik, den kører lige... Så hvis jeg skal give en fuldstændig uvildig... Nej, jeg har smagt mange gode kartoffelsalater i mit liv, ikke så? Både den fra Flandsted og den fra K-salat og... Ja. Jeg giver Piers 3,1 og... Thomas' 2-8. Ja. Nå, det er en fair vurdering. Jeg synes, det her smil er blevet ikke lidt mindre. Prøv lige at komme med nogle kommentarer selv. Hvad synes I om alle mine gode idéer? Hvad vil I have valgt til? Hvad vil I have valgt fra? Hvad er jeres favorit? Har I en favorit? Er I mest til købesalaten? Det vil godt høre noget om. Subscribe. Okay. Smid en kommentar. Håber, I har hygget jer. Det har vi i hvert fald. Så ses vi igen i et nyt afsnit, forhåbentlig. Det gør vi. Ha' det godt. Ha' det godt.